Men jeg ved skisme ikke, hvad jeg skal give min kone i julegave i år. Hvad gav du hende sidst nu? Der fik hun sådan noget ansigtscreme. Nå. Jeg gav min kone et sæt alufælge til Mazdaen. Alufælge? Ja. Hvad siger hun til det? Hun snakkede ikke til mig i 3 måneder. Alufælge. Giv dig selv eller din nærmeste en gave, der glæder længe. Med et julegavekort fra Aalborg Kongres og Kulturcenter får du adgang til et væld af stjerneoplevelser fra hele vores sæsonprogram. Bestil et gavekort på akkc.dk eller besøg vores billetkontor, så pakker vi gavekortet smuk ind til dig. Det var en dejlig stille jul. Det eneste, man kunne høre, det var, når hunden den fis.